forskellige slags zebraer, og dem vi har her i parken kaldes man. Se hvorfor de hedder manløse, ikke? Ligesom girafferne er zebraernes pels helt unik og forskellig fra dyr til dyr. Faktisk kan veje helt op til 1000 kilo, så er de nogle rigtig gode springere. Faktisk så kan de springe hele 3 meter op i luften. Det dufter af ko. Og prøv at se hornene. De er kæmpe store og kan blive 120 cm lange. Og i modsætning til de fleste andre antiloper er det faktisk hunnerne, der har de længste horn. De er så bare lidt tyndere end hannernes. Når eland-antilopehannen vil tiltrække hunner, så foregår det på en lidt speciel måde. Han graver nemlig et hul. Ja. Der er en til. Ja, der er 2 over i hjørnet. Altså, den har en unge, den der, men... Nej, skat, prøv en dag. Kigger på fadet. Er det det der? Nej, prøv at kigge lige frem. Jeg troede, det der var det hvide næsehorn. Er der kun én næsehorn? Måske. Nej, der er også en derovre. Hvor? Kan jeg se? Nej, det er også meget svært at se, skat. Den er på vej herover nu først. Det er sådan Bobby. Vi flytter fly. Hanner. Selvom mange ikke tror det, så kan der nemlig godt være flere hanner i en flok. Og så der, man kan køre. Jeg har engang solgt den der raptor og en farve. Det der vil så din den elsker den. Den bevæger sig. Har I set den lange hals? Ja. Har du set babyerne? Se langhalsen. Hold da op. Skal vi tage et billede af dig, der står ved siden af den? Og hvad vi spiser?
Den der? Han er ikke det venligt. Nej, det går da ikke. Du var hurtigt til dig, ja. Den der farve, det tror du. Ej. Nå, hvor ser den lille der. Se. Se det. Nej, no. Se det. Åh, der var den. Ej. Jeg tager noget med fra. Og så kommer der den med. Nej. Jeg ved hvorfor den her sådan en stor bagdel, den der. De der små, de der små, de nuttede. Det er de meget søde. Men de to allermest. Ja, nu skal jeg se den der. Bæl. Nej. Ja, det er da ikke en sød. Jo, det kan man nok kalde det. Det er det i hvert fald. En godt men sørg for, at æberne ikke kommer ud. Nej, det var sjovt. Nå. Kommer til. Jeg kan ikke øve. En fisk tager den næsten. Jeg fik den næsten. Den der fisk skulle den tage. Ej, det er ikke at tage. Det bliver bare ved med at brænde.
De sidder bare og tænker, hvad er det for nogle aber, der står ude foran glasset? Som om vi kan være familie med dem der. Nej, jeg tror altså ikke, vi er familie med dem der. Jo, det er det. Det er ikke mig. Se, nu passer den. Den er provokerende, den der. Den parer sig ikke, den gør sig ren. Det må være moren, det der. Nu passer de hinanden. Nu passer de hinanden. Hvad er så det? Det gør de med at slå på hinanden. Nu slås de. Så sparker. Ej, hvor er den syg. Hov, jeg tror ikke, den går alene, skat. Men det kan være, den anden er under vandet. Den ser pænt ud. Den er også lige kommet op. Der er ikke mange fyr, du ikke vil have derhjemme. Den er. Hvad? Ja, der er meget ved jo derinde, ikke? Eller myg. Har du været gerne myg, siger du? Er det myg, så? Okay. Det er ikke særlig stabilt.